matematik som efterskolelærer på seminariet. Så var der bare sådan en aften, så de bare hylde mig fuldstændig ud af den, de der piger. Så gik de bare ned på lærerværelset. Så de bare hylde mig fuldstændig ud af den, så kom de bare ned og lærerværelset, så stod de bare hoppet. Men det lykkedes ikke, eller hvad? Hvad lykkedes ikke? At hylde ud af den. Det er rigtig, rigtig godt på grund. Det er sådan en powerkick, der er. Hvem er nogen, der skulle have bøf, Anders? Skulle du det? Ja, det skal jeg. Ej, jeg skal også have en på to. Har I alle sammen bestilt? Hvad har du bestilt, Kasper? Ja, jeg bestilte en ribben, sagde jeg. Åh, fint skal der være, var. Det skal ikke være ned på vores niveau. Det er fast svin. Det er mere, du kan bedre lide svin. Hvad har vi så her? Ej, hunden. Hvad er det her? En remme. Det er en fastfood remoulade. Jeg ringer mig ikke bare til at få en bøf, så det kunne, altså, det synes jeg lidt.